Harry Potter møder Da Vinci-koden og får som afkom bander af vareulve og vampyr i en film for tøser eller tøsede metroseksuelle. Det er næste film, New Moon. Nu bliver tøserne vrede på mig. Denne film er et forfærdeligt billede af den vestlige mentale tilstand. Jeg bliver helt bange. Min ord lavmål er noget så mærkeligt som dydig, begærlig afholdenhed i blandet liderlighed. The Volturi are the closest thing my world has to royalty. They enforce the law. Vampires have laws. You're a human who knows entirely too much about us. They could kill us all. You just don't belong in my world, Bella. I belong with you. This is the last time you'll ever see me. I know what he did to you. But Bella, I would never, ever do that. There's only one way I know to see him. So you're an adrenaline junkie now? What the hell were you thinking? Alt er masse. Mennesket et massemenneske, hvis liv fortoner sig i naturens twilight, i den mystiske skov, i Hitlerjugendforestillinger af aflagte æder, ære, mandig homoerotik, som på en sommerlejr. Gruppen eller klikken er alt. Det er mellem grupper, helt inden har et kærlighedsvalg. Ikke mellem individer. Vareulve eller vampyrer og en enkelt motorcykelbande, der i en enkelt sekvens lokker helt inden på afveje til en enkelt ride på cyklen. What did you do? Hey, what did you do to him? Watch it, little girl. He didn't want this. What did we do? What did he do? What did he tell you? Both of you calm nothing. Down. He tells me nothing because he's scared of you. Paul, don't. Too late now. Bella, get back. Paul, get back now. Bella! Run! Jake, run! Hvad vi ser af kærlighed er et kys med en vampyr. Vampyren må så flytte fra byen for at beskytte hende. Måske mod vampyruvæsenet. Måske mod det, som et kys kan føre til. Til erotik. Fy for pokker. Erotik. Nej tak. Det er som et svar på alle pubertære tøsers drømme og alle visnede forstadsbrugers ønsker for deres datter, at fyren i sidste ende har evigt reelle hensigter, at han beskytter hendes renhed, hendes dyd. Det her er pop af værste slags. Skibet skal sejle i nat, som de sang i min ungdom. Ja, skibet skal sejle. Filmen er lige så klar som bevidstheden hos en 13-årig pige. Nemlig uklar og svømmende. Filmen har sin mytologi i orden, som den slags film skal have. I en forløjet form. Mytologien påberåbt og forvansket. Her er der ikke noget med det kristne kærlighedsbudskab som i Frozen River. Alt fungerer, men der er ikke et eneste ordentligt menneske. Alle kører efter reglerne. De er marionetter, figurer i en historie, som er tænkt som et computerspil. Tøserne vil elske den, og fyrene indrette sig.